Hej, mit navn er Søren Klærke. Jeg er havearkitekt ved Planteshop.dk. I denne video vil jeg fortælle dig en lille smule om storblomstrede roser, også kaldet T-hybrider. På billedet har vi Rosa Hanne, en af de gamle, smukke roser inden for denne gruppe. De storblomstrede roser er forædlet igennem mange, mange år med to ting for øje. Så store blomster som overhovedet muligt, og så lange stilke som muligt. Her har vi Floridalica, meget smuk storblomstret rose. En ting er rimelig kendetegnet for storblomstret roser, de har ikke ret meget duft. Den er forsvundet i fredningsarbejdet. Til gengæld, må jeg lige vil sige, er de forholdsvis vanskelige at have med at gøre. Her er det Rosa Claus Dalby, en nyere rose. Det er de langstilkede roser, storblomstrede roser, er lidt svære med at gøre. Det kommer af de forædlede til at give så ufatteligt store og mange blomster. Men har man rigtig god lærjord, eller har man tilført godt med lærgranulat og sørger for, at de får deres gødning, så kan det være nogle utrolig smukke planter i haven. Her har vi Gisselfeldt, Rosa Gisselfeldt. For de store blomster og roser vedkommende er det meget, meget vigtigt, at de får deres 3 gange gødning. 100 gram osmo biorosengødning, eller en halv deciliter almindelig havegødning, NPK-gødning, per kvadratmeter. Det skal være sidst i marts, og når roserne står i knop, 1. maj, og efter den første afblomstring i juni. Her er Rosa Superstar, som i mange, mange år har været en af favoritterne inden for de store blomster. Med hensyn til beskæring, der er det jo sådan, at jo længere ned man skærer de store blomster og roser, jo færre roser får man, men jo længere stilker har de. Mange klipper dem ned til 15-20 cm højde, men man skal være god ved dem, godt med gødning, gerne kompost, godt med vand. Så får man altså smukke roser ud af det. Her er Rosa Peace, en meget populær rose inden for gruppen også. De store blomstrede roser er meget velegnet i grupper eller i blandinger. Dog skal man huske en enkelt ting. Store blomstrede roser har ikke pæne ben. De har ikke ret mange blade for neden, og derfor har vi traditionelt mange gange plantet små buskrupphækker omkring dem. Alternativet er at plante bunddække roser. Det ser rigtig godt ud, og det dækker lidt på de grimme ben. Kunne du bruge videoen til noget, så er du meget velkommen til at give os et like på Facebook eller til at dele videoen. Har du set videoen på YouTube, er du selvfølgelig velkommen til at kigge ind til os på planteshop.dk.